Hej, jeg hedder Shane, og i dag så skal jeg vise dig noget rigtig sjovt. Julemærker, det er ikke kun til at putte på posten. Man kan også lave både kreative og sjove projekter ud af dem. Og det er lige præcis det, jeg vil vise dig. Jeg vil vise dig, hvordan man kan lave en rigtig flot julekvadrat til at hænge på sit juletræ, ud af årets julemærke. Når du skal lave en julekvadrat, så folder du lige dine kanter ned på dit julemærkeark. Og river dem forsigtigt af. Og så skal vi bruge 4 strimler med julemærker på den høje led. En. To. Og 4. Og så skal vi faktisk også bruge nogle enkeltstående mærker. Så der er lige en strimmel mere. Den skal jeg også bruge 4 af. Så tager jeg mine julemærker, og så folder jeg dem i hver perforerede linje. Og så slikker jeg på det ene mærke, og limer det over på det andet endemærke, således at du får en lille kvadrat. Og det gør jeg med alle 4 strimler. Når du så har lavet alle dine 4 små kvadrater, så tager du 2 af dem og sætter dem oven på hinanden. Sådan her. Og så tager du dit enkelt mærke, slikker på det, og så sætter jeg det halvt ind i den ene, og bukker det rundt ind i det andet. Sådan at mærkerne nu hænger sammen. Og det gør jeg igen. Sætter et mærke ovenpå der. Og så klistrer jeg et enkelt mærke ind fra samme side. Rundt om. Så nu er der 3 kvadrater, der hænger sammen. Og så til sidst den sidste. Sådan. Og så, når de alle sammen hænger sammen, så holder jeg fast sådan her og sætter dem sammen, så det faktisk bliver til en firkant. Og så holder jeg fast derinde, tager det sidste enkeltmærke, slikker på det og stikker det ind, sådan at jeg limer de 2 mærker på toppen fast sammen også. Og så kan du faktisk tage den ud, sådan at de kommer til at blive en julekvadrat, når de folder sig ud. Og så kan man jo tage en fin glimmerbonbon, og den kan man lige presse lidt og forsigtigt lirke den ind i midten. Og så skal du bruge en af dine kanter igen. Og igen så slikker man på den side, hvor der ikke er lim. Og så møder den, får den lige til at møde limen inde i julemærket. På bagsiden der, inde i kvadraten. Og det gør man også på den anden side. Sådan. Og så hold det lidt, indtil det sætter sig godt fast. Og så, når det sidder fast, så kan man tage sin limpistol og lige lave en lille klat lim henover der, hvor hanken sidder fast. Og så kan man lige tage en paljet på. Og så er man sikker på, at pynten ikke falder ned af juletræet juleaften. Så blev julekvadratet færdig. Vil du have det her hen hos dig, Bamse, til vi får sat juletræet op? Ja. Når du køber julemærket, så er du med til at støtte børnene på de 4 julemærkehjem i Danmark.
Lige nu så står der 500 overvægtige og ensomme børn på venteliste til et ophold. Så der er brug for din støtte. Husk at købe julemærket. Du kan gå ind på julemærket.dk og se, hvordan du kan være med til at gøre en forskel. På forhånd tak, og glædelig jul. Også glædelig jul til dig, Bamse.